Så er det tid til tips og værkstedet, og det er mig, der filmer. Du kan altid abonnere på YouTube, hvis du vil se flere fede videoer, eller stille nogle spørgsmål ind på Facebook. Jeg har fået sådan en radar ind, og den har dræbt en motor. Hvis de her små quadcopter får nogle slag, eller man flyver ind i noget, selvom der er propelbeskytter på, så rammer de jo alligevel propellerne, så kan man altså ødelægge en motor. Og der er ikke så meget power lige på den motor her. Den har simpelthen tabt kraft, så når den letter, så vil den ikke rigtig lette i den side her. Altså, den vil godt løfte, men der er synligt mindre power på, så det er motoren, der er slået i stykker. Så den skal vi have skiftet. Og det er ret meget samme fremgangsmåde som på hubsanden. Her behøves man dog ikke skrue noget fra hinanden. Man kan lige tage karosseriet af. Og så hernede, så kan man se, at her er motoren løjet på. Og det er ligesom på hubsanden, der findes to forskellige, en med sort og hvid, og en med rød og blå. Den her vejer ikke så meget som hubsanden, så motoren er også lidt mindre, så man skal ud og have fat i de rigtige radarmotorer. Man kan ikke bruge hubsandmotorerne. Så hvis man mangler sådan nogle, så kan man lige skrive en mail herind. Men det er ret nemt, man skal lige bruge en loddekolbe, og der skal spidsen være sådan mellemstor, den skal være omkring 200 grader, så man lige kan stille og roligt kan lodde det her af. Så plejer lige at give spidsen et skud lod til. Sådan der. Så kan man bare lige holde den hurtigt på hernede. Og så lige prikke de to motorledninger af. Og så giver jeg faktisk lige de steder her, hvor man lodder motoren på. Der giver jeg lige et skud lod til, så den er pæn i lod til hernede. Sådan der. Jeg vil se det her. Det er her, hvor motoren skal lodes på. Hvis jeg lige kunne få mit kamera til at fokusere ind. Og så skal jeg lige hjælpe det. Det er der motoren skal løse på, så der har jeg lige givet den sådan der pæn i loddetændet. Og det gør jeg, fordi at så er det nemmere lige at lade den nye motor på. Så skal jeg lige have propellen af, så den kan jeg bare lige stille og roligt hive af med fingrene. Og så skal jeg have motoren op, og så kan du godt se en lille bitte smule drabelig ud, men der bruger jeg altså lige sådan en polygriptang her, så man lige kan få den ud af holderen. Stille og roligt vibrider den bare lige ud, så kommer den der. Og så kan man lige vrikke motorledningerne baglæns ud af armen her. Og så hive hele motoren ud. Sådan der. Og så skal jeg have en ny motor. Den har jeg her. Som jeg så kommer tilbage ned på plads. Sådan her. Propellen på. Så skal jeg lige have ledningerne ført op igennem op til printet. Sådan der, så gør jeg klar til at lade på igen. Og her kan man se, hvis man lige kigger helt hernede, at der faktisk... Jeg skal lige have den til at fokusere ind en gang. Kom så. Sådan der. Der kan man se hernede, der står der plus og minus. Så her der står M plus, og det betyder motor plus, og her står der M minus, og det betyder motor minus. Og den hvide er plus, og den sorte er minus. Og har man haft en af de røde og blå, så det er rød, der er plus, og blå, der er minus. Så jeg tager lige min loddekolbe, så prikker jeg dem lige hurtigt på. Sådan der. Så er den pænt løjet på, og så lægger jeg lige ledningen ind på plads. Og på med karossen igen. Så er vi klar til at tage en flyvetur med radaren. Den er super manøvrig, den her lille radar her, for den vejer ikke ret meget. Den, jeg tror den vejer halvt så meget som hubsen, men det er jo bare lige et skud. Så den er super manøvrig. Så sætter batteri til og lige tænder for senderen. Så skal jeg altså ud og flyve.